Og mens testen kører videre med vores personvogn, som altså har fået de her MPG-piller i sig, så har jeg fået fingrene i et MPG-boostprodukt, og det er sådan en flydende form. Og det bliver blandt andet brugt til lastbiler, og i den forbindelse har vi faktisk lige fået fat i Troels. Og Troels, du er selvstændig vognmand og har brugt det her produkt et stykke tid. Hvad har dine erfaringer været med det? Jamen altså, de er udelukkende positive, det må vi sige. Altså, jeg har en bil nu her, en bogeybil, som har gået 500.000, og den har faktisk ikke, den har lagt stabil på 2,6-2,7. I al den tid, vi faktisk har kørt med den, og den vejer 25 tons døgn rundt næsten. Og vi har kørt på produkten nu i 4-4,5 måned, og den ligger faktisk stabil nu på 3,1-3,2 har vi faktisk haft den op på en enkelt måned. Og det lyder jo ikke meget, når man snakker 3,2 og 3,1 i forhold til en personbil, som måske går 12-13-14 km literen, men det betyder vel meget på en lastbil, som kører mange kilometer, går jeg ud fra? Det betyder rigtig meget. Altså et budget på 6 biler, som jeg har lige pt. Jamen 300 meter, det er en besparelse på over 200.000 om året. Så det er bestemt ikke lige meget med de sidste meter. Og hvad med miljøet? Det er vel også sådan nogle lastbiler her forurener vel også en hel del CO2 på årsbasis? Det er klart. Altså nu her i de tider, ikke også, hvor der kommer AdBlue på stort set alle biler, ikke også, på grund af forurening. Jamen der går produktet faktisk ind og laver en 100% forbrænding, ikke også, af dieselen. Så det er faktisk med til at skåne miljøet rigtig meget. Så du kan godt anbefale det her produkt til andre vognmænd og andre lastbilchauffører? Jeg kan udelukkende stå inden for produktet, og det er helt sikkert. Det er bare med at komme